Jeg sidder her i den nye 2025 Ram, og nogle af dem de har en skærm i passagersiden, som jeg sidder på nu. Og den kan faktisk nogle forskellige ting. For eksempel har du adgang til kamera rundt omkring i bilen. Og du kan søge navigation og få det over på den her over. En anden ting, den kan, det er, at den har HDMI-input. Det sidder hernede. Og der har jeg koblet sådan en Fire TV-stik i fra Amazon. Du kan koble hvad som helst til med et HDMI-output. Jeg har delt internettet fra min telefon, så jeg er connected. Og jeg har koblet et par Bluetooth hovedtelefoner til. Skal I se noget smart? I den her, der har jeg adgang til så mange streamingtjenester. Der er Netflix og Prime Video og for eksempel YouTube. Så kan jeg sidde her og gå op i søg. Hyren Cars. Og så kan jeg se det nyeste afsnit med Hyren Cars og Christian Bonde, hvor de er ude at køre ind til X'er for os. Og lyden er selvfølgelig her i hovedtelefonen. Hold kæft, og det værste ved den er jo endnu pænere.